Direktør for bydelsmøderne, det synes jeg alligevel er... Ja, det er stort. Og hvor er det dejligt at se jer alle sammen. Til dem, der ikke kender mig, så kan jeg sige, at jeg hedder Tit Aarhus Høgh, og jeg er administrerende direktør i Fonden for Socialt Ansvar, som driver bydelsmøderne. Det er jeg skide stolt af, specielt på sådan en dag som i dag. Så bliver man både stolt af at være direktør og være en del af bydelsmødrene, og selvfølgelig også stolt af at være kvinde. Så det er bare super fedt at se jer her. Nogle af jer har jeg ikke set siden sidste år, men nogle af jer har jeg heldigvis nået at se en imellem, når I er kommet på kontoret, eller der har været specielle møder eller noget andet. Jeg skal lige have tykker mød. Hvordan? Prøv at tænke jer, at vi har sådan en indsats i Fonden for Socialt Ansvar, hvor vi kan samle så mange frivillige kvinder, som løfter så stor en opgave. Det synes jeg er helt fantastisk. Og det skal vi rose os selv for. Der er ikke særlig mange andre frivillige organisationer, man lykkes på den her måde med at nå ud til målgrupper, der er så svære som dem, I kan nå. Og vi skal også rose os selv, fordi vi har valgt, på trods af storm og slud og regn og alt muligt andet, at tage til landsmøde. Så kan I ikke lige vende jer om mod sidemanden og sige tak, fordi du kom. Bare lige give en anden hånd og sige tak, fordi du kom. Ja, ja, og det er fint også at gå lidt på tværs af bordet. Og har alle fået en hånd, og tak fordi vi kom. Super! Sådan, alletiders. Det var også rigtig godt, at sekretariatet kom. Nu blev de lige udpeget lige før. Og sekretariatet, kan jeg sige, de gør til daglig en helt enorm indsats for bydelsmødrene. Og så gør de også en helt enorm indsats for det væld af projekter, der efterhånden hører til under bydelsmødrene. Det er jo ikke længere bare en indsats, det er en indsats med en lang række forskellige projekter. Og derfor så synes jeg også, at jeg skal sige tak til Maja og Shazia og Laura og Selka og Gitte og Seren. Og så synes jeg også, at jeg skal sige tak til Anna Luisa, som også arbejder inde på vores sekretariat. Hun står dernede og vinker. Og så skal jeg i høj grad også sige tak til Majbrit, som igen i år og med stor ihærdighed og dygtighed har ført bydelsmødrene et skridt videre. Selvom man ikke troede, det var muligt, så er indsatsen faktisk vokset sig større og stærkere. Vi har fået et endnu større netværk, vi har fået endnu flere aktiviteter, og vi har også fået tilført flere midler. Og det kan man takke Majbrit og hele sekretariatet for. Så lad os lige give dem en kæmpe hånd. I Fonden for Socialt Ansvar, der sker der mange spændende ting. Bydelsmøderne, som jeg lige har sagt, bulrer derudaf. Og jeg plejer at sige til jer, at bydelsmøderne er berømte alle steder. Men nu i år vil jeg faktisk sige, at I er mega berømte. Det er faktisk sådan, at det er ligegyldigt, hvem jeg taler med. Om det er kommuner, eller om det er den frivillige sociale sektor, eller om det er direktører eller ministre, så ved alle noget om bydelsmødrene. Det synes jeg er jo sindssygt flot. Og det er jo jeres skyld. Det er fordi, I er over det hele i det lokale miljø, i samarbejde med de andre partnere ude i kommunerne. I taler til kommunen, I taler til kommunaldirektøren, I snakker med sekretariatet, sekretariatet snakker med Folketinget osv. osv. Det er sindssygt flot, hvordan viden om bydelsmødrene har spredt sig simpelthen til hele landet og også op til topniveau, både i politik og i kommuner. Det kan I klappe jer selv på skulderen for. Og så ved I, at i Fonden for Socialt Ansvar, der driver vi en masse initiativer. Så Baba, hvor mange af jer kender vores fædreinitiativ Baba? Op med hænderne. Okay, det er der en del, der gør. Altså, vi har jo en pendant, kan man sige, til bydelsmødrene, hvor fædre forsøger at skabe et bedre samarbejde mellem fædre med anden etnisk baggrund og så systemet på alle mulige forskellige måder. Det er en indsats, som har været et pilotprojekt, men som nu skal brede sig til hele landet, ligesom bydelsmødrene. Det er super spændende, og det går også rigtig godt. Så har vi jo også stadigvæk 4.000 natteravne, som passer på børn og unge om natten. Vi har familieværksættere, som hjælper alle førstegangsfødende familier, uanset etnicitet, alder, køn osv. De er nu i 27 kommuner.
Og i næste uge lancerer vi en ny app til gymnasieelever og teenager, som kan hjælpe børn og unge med alle de problemer, der opstår, når man bliver teenager. Det er noget med stress, det er noget med mismod, det er præstationsangst, det kan være gaming, det kan være misbrug, det kan være alle mulige forskellige ting, unge mennesker kan støde ind i. Den hedder LifeMap, og den er gratis, og den ligger på både Google Play og App Store, og I kan bare tage den ned til jeres telefoner. Det er en, som alle unge i Danmark kan bruge, også jeres unge og dem, I støder på, og forældrenes børn. Så vi laver en stor lancering i næste uge, men den er allerede nu gratis tilgængelig. I skulle prøve at se den, den er ret flot. Den gør blandt andet det, at den har nogle gode råd til de unge. Hvad kan de gøre nu og her? Der er små film, hvor unge mennesker, der selv har haft de samme problemer, fortæller, hvad de gjorde. Den henviser til alle de frivillige tjenester, der findes, hvor unge kan få gratis hjælp. Den giver tekstforslag til, hvordan man kan gå til forældre og lærere osv. osv. Der er rigtig meget godt i den, så det var en anbefaling herfra. Nu, når vi er så mange kvinder samlet, så tænker jeg, at det er oplagt at tale om, hvordan kvinder står i samfundet i dag. Og jeg synes, der er to store bevægelser i gang. På den ene side, så tænker jeg, at vi har det godt, vi bliver stærkere, vi får mere uddannelse, vi får bedre jobs. Vi får også lederjobs. Mændene er begyndt at hjælpe lidt mere til derhjemme. Og nu sagde jeg lidt, for det er ikke så meget, men en lille smule mere. Vi har medbestemmelse. Vi er blevet meget bedre til at hjælpe hinanden. Og vi er også blevet bedre til at forsamle os, ligesom vi gør i bydelsmøderne, hvor vi tør sige vores mening i fællesskabet. Det er super flot. På den anden side, så vokser antallet af anmeldte seksuelle eller psykiske og fysiske overgreb mod kvinder. Og det er både i privatlivet, det er på arbejdet, og det er i det offentlige rum. Det sker over hele verden. Kvinder får stadigvæk dårligere løn end mænd generelt. Det sker også på ledelsesniveau. Også selvom det er i Danmark. Kvinder bliver mange steder i verden giftet bort alt for tidligt, og nogle steder kan kvinder ikke tage uddannelse eller sågar gå uden for hjemmet. Som Kaltum sagde, så er der mange kvinder, der er udsat for forskellige former for negativ social kontrol. Også i den vestlige verden. Og i flere lande handler man med piger og kvinder, som om det var kvæg. Så selvom det lyder så voldsomt, så er det jo i virkeligheden to bevægelser, der bevæger sig ved siden af hinanden hele tiden. Og det er klart, at den ulv, man fodrer, den vinder og bliver størst. Så vi skal styrke de kvindelige fællesskaber, og vi skal holde fast i, at vi har en stemme. Og vi skal holde fast i troen på, at vi kan forandre tingene, hvis vi gør noget sammen. Så det er derfor, jeg synes, det er så ekstremt vigtigt, at bydelsmødrene er til. Der er så meget at se til, hvis man gerne vil hjælpe kvinder i dag. Opgaven er kæmpestor. Og I hjælper jo hver dag, hele vejen rundt, lige fra dagligdagsproblemer til meget alvorlige problemer omkring for eksempel social kontrol, men også kriser i familier, kriser hos børnene og kriser hos de voksne. Det er ekstremt flot. Det er også ekstremt flot, at kvinder som jer kan hjælpe alle aldre, lige fra børn til når man skal i graven. Vi har også ældre projekter i bydelsmødrene, så på den måde er jeg ekstremt stolt af jer. Det er et unikt fællesskab, og noget af det, jeg oplever, når kvinder forsamles, det er, hvor pæne vi er. Prøv at se, I er simpelthen så pæne. I har pænt tøj på, I har sat håret pænt op, og I er så pæne, det er vi alle sammen. Vi er også velforberedte, jeg har skrevet den her tale, og I har sikkert også forberedt jer på alt muligt. Og vi er ærlige over for hinanden, og vi er ordentlige, og vi er fælles. Men heldigvis, så er vi ikke kun pæne piger. For her blandt bydelsmøderne, der oplever jeg også, hvor rå vi er. Og hvor stærke vi er. Og hvor mange livstruende eller knusende situationer, vi har oplevet, og som vi har stået imod. Og jeg oplever, hvordan vi er modige og kan sige ting til hinanden. Og når vi siger dem, så tør vi også diskutere dem og gå imod, fordi vi har fællesskabet i ryggen. Og fordi vi er ligeglade med konsekvenserne, fordi vi er enige om, at det er det, der må til. Det er sejt, og det er det, vi skal blive ved med. En eller anden gang, så hørte jeg en, der sagde, der er en plads i helvede for kvinder, der ikke hjælper hinanden. Det var sørme heldigt, der skulle vi ikke hen. Så det kan være endnu en grund til, at man bliver her i bydelsmøderne. Vi bliver her også, selvom det kan være svært på grund af kultur eller religion, eller slet og ret bare store uoverensstemmelser, som kan være virkelig svære at se sig ud af alene. Og jeg græder altid, når jeg er sammen med bydelsmødrene, på et eller andet tidspunkt, fordi jeg bliver så rørt over jeres historier. Og så har I lært mig
hvordan man kan, hvis man skal, og hvordan man bliver ved, til man lykkes. Det er noget, bydelsmødrene har lært mig, og det skal I have tak for. Tak, fordi I er så skønne og kloge og rå og seje, og fordi I passer så godt på vores fællesskab i bydelsmødrene og i Fonden for Socialt Ansvar. Ha' et rigtig godt landsmøde.